Hej og velkommen til Kærestes vlog. Spille for mig. Spille boogie woogie på de strenge leg. Spille som et spillende top. For når du først får væk, så kan du ikke holde op. Der var engang en spillemand, som spillede til valg. Han spillede 4 dage til vikingeklan. Hej, det er jeg, Kærsten Torben Psychic Medium. Det var jo et tag siden. Sen vi gjorde den, og jeg har ikke klippet håret til des. Det er derfor det ser ud så her. Jeg tycker jeg ser lidt fin ud i hvert fald. Nu skal vi se her. Nu skal vi gå ind på YouTube. www.youtube. Ja, det kom op der. Nu skal vi se her. Her har vi Night Vision afsnittet. Det er lidt. Skal se kommentarerne. Det er en her, som heter Swextin, og han siger: hvorfor gør man en parodi på en parodi? Hvorfor? Hvorfor gør man en parodi på en parodi? For man vil det. Just det, så var det en til her. Han hedder Q3 Svik. Hvad er det fjerde navn? Han siger vædeløst. Stræk, bottenstræk, stræk. Og lidt en fuld jævla greje der på siden. Fan i det. Så har vi en til her, som heter Vigge de Gruder, og han kender jeg. Ja, det var jo nogle gamle klassekompis, det der længe. Jeg får hive det, han siger: haha, nu har du i hvert fald kvar, Victor, og 2 punkter og dag, som bliver en glad mund. Den har vi en, som hedder FS Tof. Det er en kompis til mig. Han siger 2 og 33. Jeg siger safety nu. For helvede mener du med det? Nej, for helvede. Nu lysner vi på Spillemand. Spille for mig. Spille boogie woogie på de strenge leg. Spille som et spillende top. For når du først får begyndt, så kan du ikke holde op. Spille for mig. Spille boogie woogie på de strenge leg. Spille som et spillende top. For når du først får begyndt, så kan du ikke holde op. Der var engang en spillemand, som spillede til valg. Han spillede 4 dage til vikingeklan. Af sprut var der meget, og af flasker var der flere. Af kvinder var der mange, som ville mere og mere. De andre spillede